good? Yeah. Vi er nødt til at vise, hvem det er, der bestemmer. Slup, mamma! Jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget med dig at gøre. Der bliver holdt bare med dig. Hvor kommer vi ud? Der. Og hvor er vi? Vi er 14, vi er fremme i kontaktpunktet. Kan vi få Charlie 402 til at blinke med lygterne? Hvor er vi 1405 skift?